Ja, jeg synes lige, jeg vil vise, hvor langt jeg er kommet med mit kokosnødprojekt. Ja, så vidt jeg kan se, trives den rigtig godt, og den bliver ved med at få nye skud. Og hver gang den får nye skud, så bliver den lige en tand højere og højere. Jeg passer på, at den ikke bliver som kul. Men jeg gør så også det, at den får ret tit og ofte ny jord og større urtepotte. Og det tror jeg er ret vigtigt. Nu er den største urtepotte, jeg egentlig normalt bruger, det er, som I kan se, murspanden. Og derefter så vil jeg nok prøve at vende lidt med at give den så forfærdet meget mere. Jeg tror, det er en god idé, at man lader noget af nøden ligge oven over jorden, sådan så den ligesom kan ånde. Men som I kan se, så får den helt frisk jord. Og dengang har jeg altså ikke eksperimenteret med at komme sten eller grus i. Måske ville det være en god idé, men det er svært at sige. Så når jeg begynder snart at nærme mig noget, så jeg tror, som at der skal den have lov at blive stående. Jeg tror, det bliver noget i retning af det her. Man kan jo altid komme mere på senere hen. Men ellers så er den jo ved at være ret flot. Og så giver den også forsigtigt noget i en KP-gødning. Og det er i hvert fald mit helt klare indtryk, at når den får gødning, så kan man altså mærke, at den skyder og vokser noget kraftigere. Her sætter den så om sommeren. Nogle gange sætter den i drivhuset. Det giver så den fordel, at så behøver jeg ikke at bruge så meget tid på vandet. Og I kan se, at den lige har fået sådan en blå elastik. Og det er, fordi planten er så høj, og det blæser så meget i Danmark. Så jeg vil ikke risikere, at den bare blæser om kul og knækker. Men problemet er, at hvis vi kigger ind i midten af den, så er der faktisk to skud op. Så jeg synes, at Zeus er klar sig enormt godt. Og det er nemlig nogle gange, som jeg synes, at det er noget mere drivhus, måske for varmt for den. Men det kommer så også lidt an på, hvordan vejret er jo. Og så kan jeg så se, hvor meget kokosnøden, jeg har lavet flyve tilbage ovenpå, for at den kan ånde. Men det har nogle gevaldigt solide rødder, kan jeg godt sige. De er virkelig tykke. Ja, det var så lidt om min kokosnødprojekt. Ja, nu er det så blevet efterår, og min kokospalme, den gror bare helt enormt. Nu er den snart 2 meter høj. Og som I kan se, smuk, grøn og frodig. Men jeg regner ikke med, at den vokser noget her, når efterår og vinter. Det vil sige, så kan jeg have den et års tid endnu. Når først den bliver 2,5 meter, så kan jeg jo ikke have den nogen steder. Og udendørs kan den jo ikke klare sig. Nu ser den lækre, flotte skud.
Så det må nok sige, at sådan trives godt. Og en konklusion omkring det hele er, at grusnede træer er faktisk nemmere at have med at gøre. Bare trist, de bliver så høje, fordi når det er 2,5 meter, så er man jo nødt til at skære den ned. Det er trist, bare man fandtes en måde, man kunne begrænse væksten på. Jeg kender ikke nogen. Jeg tror faktisk, at jeg kan se de øverste blade her, 2 meter.